Mine damer og herrer, det er blevet den tid på FIFA-sæsonen, som vi alle sammen har ventet på. What? Det er selvfølgelig blevet Team of the Season-tid. Oh my days. Og jeg har legit 50 plus hacks liggende, som bare skal åbnes, og selvfølgelig skal give os forhåbentlig noget godt. Lad os nu se. Vi kan ud med allerførst, jeg har to FIFA plus player picks, så I mean, lad os bare starte ud med dem. Og lad os se, hvad der gemmer sig bagved, og vi får... Det er to simpelthen et pick. Og så fik vi faktisk Team of the Season. Okay, jeg håber ikke, at det er så IS måde at sige, nå, nu har du fået din Team of the Season, Kraus, så fuck off, nu får du ikke flere. Men wow, fucking vanvittig god start det her i hvert fald. Den går ikke for meget. Det er en Team of the Season, ved du hvad? I'll take it. Lad os tage det næste player pick. Lad os se, om vi kan fortsætte med det. Vi får Nabrata. To ud af to player picks so far er blevet Team of the Season. Det bliver selvfølgelig ham her, We got taco! To Team of the Season, så er det reddet. Det er to flere Team of the Season, jeg har regnet med at få den hele, den her pack-opening, så det er svært at være utilfreds. Hvis du sidder derude og ligesom jeg også godt kunne tænke dig at åbne en masse pakker i FIFA frem mod Team of the Season, så kig med her, fordi mine damer og herrer skal snakke omkring min sponsor på kanalen, som er eneba.com. Og jeg lover jer, det bliver hurtigt det her, men det er vildt for at hjælpe jer alle sammen. Fordi som I kan se, jeg er inde på hjemmesiden her, der er link selvfølgelig til det nede i beskrivelsen. Jeg plejer at gå herind. Hvis jeg skal købe FIFA points og så videre, lad være med at købe det igennem PlayStation's egen store. Gå herhen og tjek. Oftest kan man faktisk finde gode deals herinde. Du kan købe de her wallet top-ups her, som literally er billigere end at gå ud og købe det. Altså gennem igen PlayStation Store og så videre. Nogle gange er det lidt dyrere, nogle gange er det billigere herinde. Så hold øje med den her i hvert fald. Ofte så kan I altså literally få gratis penge. Så nemt er det. Så jeg kan virkelig anbefale det her sted her, og selvfølgelig er det 100% trusted, det lover jeg jer, uden tvivl. Ellers vil jeg basically aldrig reklamere for det, hvis det var scam. Så jeg lover jer, det er 100% trusted, tjek det ud. De har også alle mulige andre derinde, du kan finde spil til alle mulige forskellige konsoller, og whatever du føler, du står og mangler. Men nu synes jeg lige, jeg vil have fokus på det her med pack opening selvfølgelig, og FIFA points. Så ja, link som altid er nede i beskrivelsen. Tak til eneba.com for at sponsorere. Selvfølgelig er det betalt indslag, det her. Men lad os bare komme tilbage til videoen. Oh. Here we go, en inform, let's go, hvem er overhovedet Team of the Week, det ved jeg ikke, Janusai, den gode gamle United Legend. Vi får en inform, jeg aner ikke, hvem der er Team of the Week overhovedet, jeg skal være ærlig at sige, jeg har overhovedet ikke kigget, jeg er meget mere fokuseret på Team of the Season, men hey, ved du hvad, not bad, Jamie Vardy også, det var ikke helt skidt det her faktisk. Og jeg vil også lige sige, at jeg er sjovt nok kommet i gang med pakkerne. Jeg startede på, hvad var det, en 55 pakke eller 54 pakke nødvendig stil. Som I kan se, ja, vi er allerede nede på 46. Det var den første, der var noget værd at vise. Det har ikke været super godt indtil videre. Men vi satser på, det bliver bedre. Oh, vi tager en inform igen. Wow, en 6-3 rated McLaren. My brother er 6-3 rated og har et fucking fedt dynamic image. Ja, er der andet godt i pakken? Sat jeg på skats 5-5 rated? Nice, fodder, decent. Ved du hvad, det var ikke så skidt det her igen faktisk. Igen, vi tager en 6-3 rated inform. Det er svært ofte at klage over det. Vi har så fået allerede sådan 4 special cards nu. Altså det er ikke fordi det er nogen af special cards, der har været vanvittigt gode overhovedet. Men det er stadig nice. Vi bliver sådan, der bliver lige varmet en lille smule op. Til når vi selvfølgelig pakker en af de helt store Team of the Season senere i den her video, ikke? Are you sure about that? Okay, så nu snakker vi. Jeg kom lige i tanke om, jeg har den her Premium Team of the Week pakke, fordi jeg spillede FUT Champions sidste weekend, hvor jeg fik 13 wins mere, eller hvad? Og jeg fik aldrig lavet en rewards video. Jeg fik optaget den del, hvor jeg lavede de der player picks. Det var ikke fordi, det var super godt, så jeg var sådan, at okay, men så blev det ikke rigtig bedre, og så tænker jeg, nu giver mig resten af pakken til Team of the Season, så here we are, den har vi, og så læg mærke til, at jeg har lavet så mange af dem her, brother. Jeg tror, jeg har lavet 10 af de her 83 plus spillere. Er det bedre at gemme dem til, der kommer lidt bedre Team of the Season, som f.eks. Premier League, Bundesliga osv.? Ja, 100%. Kommer til at åbne dem alligevel? Hell fucking yeah. Tro mig. Det skal nok blive godt. Eller, det er selvfølgelig IA, der bestemmer det, kan man sige. Det er ikke mig. Men jeg håber, det bliver godt. Hvis jeg har en inform. Come on. Fuck, jeg troede lige et øjeblik, da jeg så, det var fransk. Fordi jeg kan huske, som sagt, jeg har ikke kigget Team of the Week. Jeg kom lige i tanke om, der er selvfølgelig en Kammervenger af venstre bak, som er den første gang, en Team of the Week-spiller har faktisk været noget værd i 40 år. Der er selvfølgelig andre franskmænd, der også kan finde at spille fodbold derude. Fuck, hvor nederen, man. Jeg var, ja. Der blev jeg lige jibbaitet en gang. God damn it. Wow, hvad tager vi? Ja da, vi tager vores første walkout. Hvis man ikke tæller de andre inform selvfølgelig med. Let's go. First time. Come on. Many more to come. Forhåbentlig i hvert fald. Toni Kroos 88. Mwah, det ser lækkert ud. Han lægger breakdancer nede på floor. Det ser godt ud. Come on. Hvad får vi her? En walkout. Ligner det? Ja tak. En surefish rate, manjern. Jeg vil lige hurtigt sige, jeg har som sagt lavet 10 af de der 83 plus pakker. Det her er min 7. jeg har åbnet. De første 6 fik jeg 5.
der er lidt ud af 3 fish rated, og så fik jeg 1 4 fish rated. Det her det er den første, der har været bare nogenlunde værd at vise. Det var da dejligt, for en gang skyld. For det har været vanvittigt, altså sindssygt skuffende faktisk, for at være helt ærlig. Det har været virkelig, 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 virkelig elendigt. Og igen specielt, altså ikke fordi jeg forventer, at det skal være fucking walkout og team season og alt muligt hele tiden. Men det er det her, bro. 3 fish rated. Ja, det er så legit 6 ud af 8 pakker. Der har været 83 rated. Vi har 2 af dem tilbage. Lad os se, om vi kan nå at få et landet decent med. Please ikke give mig en, ved du hvad, en 4-fish rated. Det er over 83. Hatten af til EA. De er gavmilde i dag. Simpelthen, der kan man bare sige. En inform igen. This time, højre back. DeMarcus. Wow, han spiller stadig fodbold. What the fuck? Jeg brugte hans højrebackkort i FIFA 14 eller sådan noget. Dengang der var det 13 eller sådan noget stil. Det er 10 år siden, dude. Still going strong, man. Han er også fra 89, så han er selvfølgelig også ved at være en smule godt op i årene. Hvilket er det vildt at se om en fra 89, men når man tænker fodboldmæssigt, selvfølgelig. Eller hvis man spørger nogen andre, så vil man måske mene, han er i sin prime nu. 34 år, why not? Men nogen spiller pika senere. Og her, mine damer og herrer, ser I så resultatet af at åbne en 125k ultimativ pakke. En 5-fish rated Gulachi, yes. Og for mig opsummerer det også rimelig fucking godt, hvilken kæmpe, ærligt talt, bare tyveri, fadese det har været i af det her. So far, jeg ved godt, det er 10 års til season. Packweight er måske altså lidt lavere, der mangler under pack og så videre. Fair nok. Men wow, det har været katastrofalt so far. Altså, de der 2 10 season player picks i starten redder den her pakkeordning fuldstændig, fordi det her har været decideret håbløst. Igen, vi kigger på de her pakker, der er tilbage. Altså, det er legit pakker med masser af spillere, og spillere, der garanterer en specifik rating. Jeg sidder op til det her klokken. Klokken er lige 1:15 om natten. Jeg er vanvittigt træt. Jeg har brug for noget hype. EA, kan I give mig det? Skal vi prøve? Jeg ved ikke, om man skal gemme. Burde jeg gemme de her 2 pakker her? Burde jeg gemme en La Liga-spillerpakke og en Serie-spillerpakke? Ja. Det burde jeg gøre, til der kommer en time af season. Men er du gjort fuck? Vi åbner op med det samme. Why not? Lad os se. Lad os se, hvad der gemmer sig. Der gemmer sig fucking ingenting, mand. Hvad fanden sker der? Okay. En Alfonso Davies. Fibis rated. For den her 11x81 plus igen. Kan det virkelig ikke blive bedre end det her? Nej, det kan det simpelthen ikke. Kun 2 af dem var 81 rated. To be fair, resten var over. Men de var så ikke særlig meget over. Hvilket er lidt det, der er problemet med det hele. Oh. Let's go. Vores bedste pull so far. Hvilket er lidt trist. Den er kun 90 rated målmand. Men stadigvæk 90 rated Courtois. Forhold er lige der. Ja tak. Vi har fået 2 gammel walkouts nu. Not bad. Generelt, det var en god pack det der. Ja, det var en det var literally en 84 plus spillerpakke. Altså, der var en spiller, 84 plus. Men 490, det er nice. Det er det, vi vil se mere af. I har lige 8 pakker endnu til at gøre lidt op for det. Prøv at se de ratings, der er på de spil her. Det må simpelthen ikke være dårligt. Det må og skal under ingen omstændigheder være nogle dårlige pakker, det her. Det nægter jeg. Well, okay, altså, det kan godt være, jeg nægter det, men så kommer EA ind og siger, nah. Psych. Endnu en inform. Let's fucking go. Hvem får vi den her gang? En schweizer. Itten. Ja, okay. Der er kun en spiller, jeg vil se på frem, hvis vi får en inform. Og det er altså en vis mand ved navn Kamavinga. Oh, okay. Wow, 6 fish, men de er også fin pakke, det her. Virkelig, virkelig en fin pakke, faktisk. John walkout igen. Ligner det en centerback. Thiago Silva, Thiago. Okay. Endnu en walkout at the end of the day. Det er godt foder. Vi har brug for det til de ure. Og Kimi også. Nice, I'll take it. Vi har brug for det masser af det her foder her til alle de SPC'er. Vi ved, I kommer til at udgive 5 millioner SPC'er. Og vi bliver bollet i røven over at lave dem. Så ja, der skal noget godt fodret til. Jeg tænker, vi lige hurtigt åbner den her Team of the Week pakke. Lad os lige få den af vejen. Igen, jeg tog lige et kig på Team of the Week, for at være helt sikker. Og altså, der er en Lukaku måske, og så var der en anden spiller også. Det var Douglas Luiz, Lucas Paqueta, I guess også, men resten af dem er... Lad os se, om EA har lyst til at få Kalas med ham. Hvad kommer frem af flag? Ikke? Okay, well... Oh, god damn it. Jeg synes, at sige, det var ikke fransk, så var det i det mindste belgisk, så man kunne tænke, det var la caca. Ja, yeah, nej, det var så Janusaj igen. Tag min walkout igen, kunne du godt ligne? Norsk? Hvad er Erling Braut Haaland, the main man, som var vanvittig
mod Arsenal her den anden dag. Hvad foregik der lige der? Det var godt at gentage. Ikke dårligt, vi har tre pakker tilbage. Den ene af dem er en 84+. Lad os starte med den. Lad os se om vi kan keep it up. Det var okay, det var nogle okay packs lige streg her. Men det kunne godt ligne at blive lidt... Eller hvad? Det bliver en Sancho, var det? Okay, come on man, let's fucking go. Jeg troede lige det blev en Edward, men de er jo sådan, nah, okay. Sancho, var det? Og så blev det pludselig kun til to pakker tilbage. Vi stod med den her, var tre spillere, alle sammen 85+. Og vi får en team of season. Hvad får vi den gang? Jeg fucking vidste. Goddammit, af alle, jeg vidste. Hvis det ikke er en team of the season, sjov nok fra A-divisionen, jamen hvis det så endelig skal være fra team of season community edition, eller hvad man kalder det, ja, selvfølgelig skulle det være Alvaro Morata med længder den værste, du kan få. Der er måske lige en De Gea Tavernier, som ligger dernede, og Declan Rice, men selv de er i det mindste sådan 50k-ish. Morata er, jeg sagde hele tiden, inden jeg overhovedet begyndte at optage, jeg tænkte, hvis jeg endelig skal have packing team season, det bliver Morata, så ved det bare. Jeg blev så excited. Oh shit, vi fik en anden team season også. Og vi fik en Ederson. What the fuck? Fucking sindssyg pakke. Fucking vanvittig pakke. Hvad er det her? En moment. Hvad vidste jeg engang? Hvor kommer ham her fra? Hvorfor er han ikke på noget hold? Okay, jeg har absolut ingen idé om, hvor han lige kommer fra, men han er der også. Det vil sige, at jeg har officielt pakket 4 teams. Team of the Seasons i den her pakkeåbning her. To af dem i den samme pakke. Men jeg vidste det der med Morata, man. Jeg sad bare og tænkte, inden vi overhovedet gik i gang. Og så kommer det frem, og man er lige sådan lidt, come on, der må være et eller andet spændende, og så bliver det selvfølgelig bare ham. Og så tager vi en Ben Sebaini og en Ederson. Jeg vil stadig sige, altså det er tre spillere. Det er to Waterfish rated, en Nearfish rated, to med Team of Seasons. Altså det er faktisk en ret sindssyg pack, det der. Så... Helt ja, jeg klager ikke, absolut ikke. Kan vi få det til at bare blive en nogenlunde afslutning? Please, lad os se, hvad der gemmer sig til os. En time sidst igen, jeg svæver. England, okay, en Tavernier. Oh my days. Jeg sidder bare og kigger på holdet lige nu. Der er så mange andre bedre. Well, det er stadig godt kort, men jeg tænker sådan, altså, jeg kan ikke bruge ham. Jeg kommer ikke til at bruge ham på noget som helst hold, ever. Og hvad ligger der ellers? Det var faktisk en wow. I forhold til den anden, er den her pakke virkelig, virkelig skuffende. I forhold til 85-rated team of season, 20-hits Rodri er dub, men 3 85-rated spillere. Den er ikke god. Den er virkelig, virkelig ikke god. Men okay, vi kan vel så konkludere, at det blev 5 team of seasons. Altid i betragtning, at det er jo vanvittigt godt. Som sagt, at vi allerede får 2 fra starten, vi får 2 i den samme pakke osv. Masser af informs, en god håndfuld workouts også. Jeg mangler i hvert fald ikke foder, lige pt. Lad os sige det sådan. Noget jeg mangler i hvert fald, det er at vide, hvad I synes om den her video. Men dem her, kunne I lide den, så lad mig høre den i kommentarfeltet. Skal jeg lave flere pack rings, sig til, så skal I nok høre, I beder om det. Jeg leverer. Længere er den ikke. Men jamen, dem her, det var det for den her video. Her, smid like, hvis I nød den. Subscribe, hvis I mere. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.